Den danske astronom og adelsmand Tycho Brahe levede fra 1546 til 1601. Mange husker ham nok som manden med sølvnæsen, men i virkeligheden der skal vi hylde ham som en af grundlæggerne af den moderne astronomi. I denne serie af Rumsnak Special fortæller vi fem episoder om Tycho Brahe's liv og videnskabelige arbejde. Det er i anledning for 450-året for hans opdagelse af Stella Nova, den nye stjerne, der dog viste sig at være en supernova. Jeg hedder Tina Ibsen. Og jeg hedder Anders Høgh Nissen. Velkommen til. 5, 4, 3, 2, 1, 0, and lift off. All right, uh, off, and the clock den 11. november 1572 så Tycho Brahe fra godset Herrevad i Skåne, hvad der til synligheden var en ny, kraftigt lysende stjerne i stjernebilledet Cassiopeia. Den 11. november sidste år, da jeg efter solnedgang som sædvanligt betragtede stjernerne på den klare himmel, blev jeg opmærksom på, at der lige over mit hoved strålede en ny og ukendt stjerne, som var meget tydelig i forhold til de andre. Lige siden min barndom har jeg været fortrolig med alle himlens stjerner, denne viden er nemlig ikke så vanskelig at opnå, og jeg var helt sikker på, at der aldrig før havde været en stjerne på dette sted på himlen, eller i så fald en meget lille stjerne helt uden denne markante klarhed. Sådan skrev Tycho Brahe i bogen Den Nova Stella, som han altså udgav i 1573, året efter observationen af den nye stjerne. I dag ved vi, at Tycho Brahe's Stella Nova, den nye stjerne, ikke var en ny stjerne, men en supernova altså en gammel stjerne, som eksploderede i en kolossal udladning af stof og energi. I denne episode af Rumsnak Special om Tycho der ser vi på selve den opdagelse, som vi fejrer med serien, altså observationen af Stella Nova i november 1572. Og det gør vi i selskab med lektor og bibliotekschef Bertil Dorg fra Syddansk Universitet og med Peter Seberg fra det Danske Sprog- og Litteraturselskab. Lidt senere vender vi tilbage til selve bogen, men til at begynde med skruer vi tiden tilbage til den novemberaften i 1572, sammen med lektor og bibliotekschef Bertil Dog fra Syddansk Universitet. Ja, altså dengang kunne de fleste jo se det på himlen, som Tycho Brahe kunne se. Måske kendte han himlen lidt bedre, end de fleste andre, fordi han fra barnsben havde gjort sig bekendt med stjernerne, det skriver han også selv, at han kendte alle stjernerne øh, og deres position og så videre. Det, det var ikke en viden i øvrigt, som var svær at opnå, mm. øh, og de fleste kendte jo stjernerne, så man kan sige, fra oldtiden har man, har man jo kunne se de stjerner på himlen, som man kan se med det blotte øje, og det er cirka 6.000 stjerner i alt, cirka 3.000 på hver øh, halvkugle, øh, så, så det er jo de stjerner, man kunne se og, og kende, og dem har man så også øh, altså også siden tiden og fremad, og opdelt i et antal stjernebilleder. 88 kanoniske klassiske stjernebilleder, hvor de 12, måske 13, er i dyrekredsen, og dem har folk jo kendt, og dem har tykobarer også kendt, både mytologien bagved ved stjernebillederne og hvordan de ser ud af deres positioner. Og frem til i dag, så kan man sige, at teknologiens hjælp og større og større teleskoper og rumteleskoper og større følsomhed, så kan vi jo erkende og, og se en større del af af universet. Vi kan ikke måske se det direkte med vores egne øjne, men vi kan se det via øh, teknologien. Så i dag ved vi, at der er jo ikke bare 6.000 stjerner, der er måske 200 milliarder stjerner bare i vores galakse alene, og, og nogle af dem kan vi få adgang til at se gennem teknologien. Og på samme måde, så er der også øh, mindst lige så mange milliarder øh, galakser formentlig i universet, som der er, er stjerner. Så, så, der er enormt meget mere, vi kan, vi kan få adgang til, end den gang, hvor man bare kunne kigge op og se de der øh, 3.000 stjerner, hvis man var, var, var heldig at øh, genkende stjernebillederne. Og hvad var det så Tycho Brahe, han så dengang og beskrev, da øh, han så den nye stjerne, Stella ja. Jeg tror, han har været stillet over for, for, for noget, som har været meget svært mind-boggling, vil man nok sige. For i hans forestilling, så var, var stjernerne jo noget, der var evigt øh, og ikke forandrede sig, fordi man netop siden antikken havde set de samme stjerner og de samme stjernebilleder. Øh, og indimellem var der kometer og planeter og sådan noget, men det mente man var noget andet øh, og tilhørte nogle andre sfære. Men stjernernes sfære, der hvor de befandt sig, det var et udtryk for det ultimativ guddommelige og evige univers så det at han så et objekt som han helt klart mente ikke var en komet og slet ikke en planet men måtte være noget i i stjernernes sfære det var et et decideret mirakel øh, fordi at der burde ikke kunne komme nogle nye stjerner og hans konklusioner om det i sin bog er også sådan lidt Uh, kan man sige, uh, man kan se, at han, han, har, han har haft et hjernebrud der omkring det, fordi at, at, at uh, han, han siger, at dette kan ikke forklares. Hverken filosofisk eller videnskabeligt. Der er kommet en ny stjerne i stjernebilledet Cassiopeia men fordi at stjernerne er evige, så må den sådan set altid have været der. Vi har bare først af, af guddommelige årsager fået adgang til at se den nu. Uh, så han så den her stjerne, der var meget, meget klar på himlen og på et sted hvor der ikke havde været en stjerne før eller som han skriver i hvert fald sådan været så ubetydelig at man ikke ville have lagt mærke til den hvis den havde været der før og han kendte rigtig godt stedet i Cassiopeia han kendte alle Cassiopeias stjerner og derfor så kunne han jo sige noget om den her stjernes styrke og klarhed i forhold til stjernerne både i Cassiopeia og i omegnen, og planeter og så videre så det var en meget meget klar stjerne og han troede faktisk ikke først på at han så så rigtigt så han spurgte han spurgte andre, om de kunne se den, og da de kunne se den også, så tænkte, jamen så må det jo være rigtigt. Mm. Øhm, og det unikke med ham er så, at han fulgte den her stjernes udvikling over tid. Vi taler om selve opdagelsen mm. jo tit, når vi taler om Stellanova og Brahe, mm. Hvor lang tid øh, kunne han observere, og hvor lang tid kiggede han deroppe? Jamen han kiggede på, efter den her stjerne indtil han ikke kunne se den mere. Altså, så det gjorde han relativt længe, øh, fra der i november øh, 1572 og frem til foråret, øh, forårsommeren øh, 1574. Øh, der observerede han den jævnligt og øh, holdt øje med dens øh, position, øh, fordi det han var interesseret i, det var at bevise, øh, om han kunne bevise, at det var en stjerne, først og fremmest. Og det kunne han blandt andet gøre ved at observere dens position, fordi hvis den, den flyttede sig i forhold til de andre stjerner, så var det jo ikke en fikstjerne. Altså så tilhørte den ikke stjernevælvet, så måtte det være noget andet. Øhm, så positionen den observerer han løbende, og så observerer han dens, øh, dens lysstyrke, eller dens klarhed, ved at sammenligne den med andre stjerner på himlen på samme tid. Altså andre kendte stjerner, som Sirius, og Aldebaran i Tyren, og, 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 og Shader øh, i Cassiopeia, i som er den klarste stjerne der, og mange andre og også planeterne, så han observerede, hvor klar den var i forhold til planeten, og noterede det. Og det er det, der er unikt ved Tycho Brahe, det er, at han, han var så systematisk omkring øh, de her ting. Andre har også set den, og nogle har endda måske set den før ham. Det er der også øh, evidens for. Men der er ingen, der har systematisk øh, observeret den på den her måde. Så han holdt øje med dens position, dens øh, klarhed, og så er i øvrigt også dens farve. Og farven, den sammenligner han også med andre objekter, der havde farve på himlen, altså både stjerner, som Altebaran, der er en rød stjerne for eksempel, og Beelzegeus, der også er en rød stjerne. Mars og Venus og Jupiter, som havde en anden form for, for klarhed, dem sammenligner han løbende med over de her år, indtil den var blevet så svag, at han ikke længere kunne se den. Så vidt Tycho Brahes egne observationer i 1572 og månederne efter. Men lad os lige tage et smut op til vores egen tid for en kort bemærkning. Det kan jo være, at man sidder derude og tænker, ja, jeg ville da også have troet, det var en ny stjerne, hvis jeg havde set, hvad Tycho Brahe så dengang, og hvad er en supernova overhovedet for noget? Så, Tina, hvad er en supernova, og hvad ved vi om dem i dag? I dag der kender vi til en række forskellige typer af novaer, men når det kommer til supernovaer, så deler vi dem ofte sådan lidt groft op i to kategorier. Der findes type 1A supernovaer, som man mener den type, som Tycho Brahe supernova var. I sådan en, der har vi sådan et dobbeltstjernesystem, hvor den ene af de to stjerner er blevet til en lille hvid dværg, og det er resterne fra en stjerne, som for eksempel solen. Den her lille dværg, den øh, suger gas fra sin ledsagerstjerne, indtil den når en samlet masse, svarende til 1,44 solmasser. Øh, her der kan den så ikke længere opretholde sin størrelse, og så eksploderer den i sin supernova. Den anden store klasse af supernovaer, det er type 2 supernovaer. Og det var ikke sådan en, som Tycho Brahe så, men det kan altså ske i stjerner, der er mere end 8 gange solens masse. Når den når slutningen af sit liv, så vil den lave et kernekollaps. Kernen vil implodere, og så de yderste lag, de kastes væk i sin supernova. Så det er sådan groft sagt, de her to store kategorier, der findes af supernovaer. Vi vender tilbage til supernovaernes opdagelser og udvikling af vores viden om supernovaer i en senere episode. Først så skal vi dog direkte tilbage til Tykos tid. Han skrev nemlig i 1573 en bog om sine observationer af Stella Nova, og pakkede i øvrigt både andre observationer en håndfuld digte og breve med i denne her bog. Den Nova Stella er netop kommet i en samlet oversættelse til dansk for første gang nogensinde, et projekt, som Bertil Dorg fra Syddansk Universitet også har været en del af. Om lidt der skal vi møde oversætteren Peter Seberg, men lad os først lige lade Bertil fortælle lidt mere om det Nova Stella som videnskabeligt værk, og den her lidt sære blanding af data, og observationer og breve og digte, som Tycho Brahe forfattede. Jamen sjovt nok, så på nogle måder så er den ikke så anderledes, og på andre måder er den helt anderledes. Og en af de ting, som selvfølgelig gør den helt anderledes, det er, at den er skrevet på latin. Men der er også det ved, ved Tycho Brahe's bog, at det ikke bare er en bog, Altså det er ikke kun en bog om den nye stjerne, det er også en bog om andre ting. Og det er også en bog hvor der er, kan man sige, ret meget materiale med som handler om bogen selv. Så man kan sige, at det er jo en bog, der består blandt andet selvfølgelig af hans beskrivelse af opdagelsen af den nye stjerne, men det er også en bog, der indeholder en astrologisk motiveret metrologisk kalender, eller i hvert fald en påbegyndt metrologisk kalender. Øh, og så indeholder den et længere perspektiv, kan man sige, omkring forudsigelsen af en måneformørkelse øh, i december samme år, som, som han så observationen, eller som bogen er udgivet, undskyld. Øh, så den indeholder forskellige ting. Så indeholder den også et rigtig langt digt, til Urania, og så indeholder den nogle, øh, nogle breve, både til Tygubarre og fra Tygubarre. Så man kan sige, som, som, som værk, så er det lidt af et øh, patchwork eller kludetæppe, hvor han har haft nogle forskellige ting liggende, som han lige så godt kunne udgive samtidig med, at han fik udgivet øh, den her del om den nye stjerne. Øhm, men det er også en af Tygubarres allerførste kendte værker, så bogen siger faktisk også en del om hans sted i sin karriere. Så, så det er et meget anderledes øh, værk, end, end hvis vi går ned og, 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 og køber en videnskabelig lærebog i dag, eller, eller henter en, en, en videnskabelig artikel på nettet. Men, øh, men altså, selve Tycho Brahes tekst, den del af det, der handler om den nye stjerne, der er nogle ting, der er genkendelige i, fordi han beskriver, kan man sige, foregående observationer. Altså, hvem er det, han refererer til her? Øh, som kunne vide noget, og som har udtalt sig om noget, blandt andet Hipparchus, øh, og, og andre, som, som er ligesom dem, han står på, kan man sige rent øh, videnskabeligt, de den de astronomer, der kom før ham. Øh, og så beskriver han meget systematisk øh, sine observation øh, og inddeler det i, i, i det her med, hvordan han har beregnet afstanden til stjernen, eller hvordan man kan beregne afstanden, og altså kan han sandsynliggøre, hvor langt væk den er, at det er en stjerne, hvor han beskriver sin parallaxemetoden, altså kan man sige geometriske metoder til at måle afstand med, og laver illustrationer af, af trekanter og andet for hvordan man, man beregner den her afstand, og så, så angiver han ellers hvordan at, at, at lysstyrken af stjernen, han har et kapitel, der handler om dens lysstyrke, hvor han systematisk øh, beskriver øh, sin metode og, øh, og sine data. Øh, og det samme, et kapitel omkring øh, farvedelen, som man kan sige i, i overskriftform og kan man sige, generelt i indholdsform, så minder det meget om, hvordan man vil lave en videnskabelig afhandling den dag i dag. Den har ligesom de rigtige kapitler øh, og de rigtige momenter i sig, for at, øh, at kunne opfattes som en videnskabelig afhandling, også den, den dag i dag. Altså Brahe's problem var, at han var adelsmand, og adelsmænd, de skulle helst beskæftige sig med med jagt, eller øh, med, øh, med vin, eller med andre af sådan nogle ting og sager, som, som var relevante for, adels, øh, for adelsmænd. De skulle absolut ikke beskæftige sig med sådan noget mærkeligt noget som videnskab, som var sådan lidt på grænsen til... Øh, til, ja, kan man sige øh, okult øh, måske øh, og, og ikke rigtig accepteret som noget, som, som ordentlige mennesker beskæftigede sig med. Så det var hans problem, at han var jo adelsmand, så, så der var nogle forventninger til ham og til hans tilværelse. Han var ovenikøbet af en, nogle meget, meget, altså han kom fra nogle meget, meget fine slægter. Øh, Tygo Brahe var jo af brahe øh, Han var vokset op hos sin mors bror, sin onkel, som var af Billeslægten. Øh, og de var meget, kan man sige, magtfulde i Skåne, hvor, øh, hvor han voksede op. Øh, og der var nogle forventninger der. Så, så Tygo Brahe har øh, måtte med sig selv, kæmpe med sig selv, tror jeg, og også med sine omgivelser i forhold til, at det var okay for ham at udgive en bog og overhovedet beskæftige sig med det her. Øh, og han var også relativt ung, da han lavede den. Han var i 20'erne jo. Så der er, der er nogle, nogle, nogle ting med i bogen, som helt klart handler om den her kamp med ham selv, men også med samfundet om at være adelsmand, og så samtidig beskæftige sig med, ikke bare med videnskab, men med astronomi, som virkelig var noget ja, tankespind. Så, så det illustrerer også de breve, der er med, hvor der er breve med fra, fra nogle af hans, kan man sige, ligesindede. Dog ikke astronomer, men, øh, men mediciner og en enkelt præst også, som, øh, som har skrevet breve til Tygo, som er taget med i bogen, hvor man opfordrer ham til at udgive den, fordi selvom han var adelsmand, hvilket jo var stort øh, og, og fornemt, så, så var det endnu mere fornemt, at han bedrev den her meget ophøjede videnskab. Så det gjorde det endnu fornemmere. Øh, og øh, at der var også, kan man sige, nogle referencer til, at han faktisk også havde pligt til at, at videreformidle sin viden. Når nu han havde gjort de her opdagelser og havde fundet ud af noget, så han faktisk pligt til at videregive det til andre, som kunne arbejde videre med det. Så det er faktisk også noget, der taler ind i en moderne øh, videnskabsopfattelse, at, at vi har sådan set pligt til at formidle det, vi har fundet ud af. Øh, ikke bare fordi vi er offentligt finansieret og alt sådan noget, men det er sådan set en, også en, en, en etisk pligt, som videnskab folk videreformidler, så andre kan arbejde videre med det og bruge det. Og det, det fremgår også af, af de her breve, øh, som er, er med, og de er selvfølgelig med i bogen, fordi at Tyko Brahe har vil fortælle andre læsere af det, at der er flere end ham, øh, som så det på den måde. At det her det var vigtigt og at det var også vigtigt, at han gjorde det. Og det gennemsyrer ligesom en meget stor del af bogen, at der er den her underliggende fortælling også. Hans digt til Urania, altså astronomiens muse, øh, som er meget langt, som fortæller at øh, jamen han er særlig udpeget og han har en særlig pligt øh, til det her. Der er et efterskrift også til øh, kan man sige til almindelige læsere som kunne for eksempel være teologer og præster, fordi de kunne latin, hvor han også prøver at sætte det ind i en kontekst i forhold til at de kan forstå, hvorfor det her det er nødvendigt at udgive. Yes, sir, reading Som man måske ved, så skrev Tycho Brahe sit værk De Nova Stella og alt andet i øvrigt også på latin. Det var ganske enkelt det officielle sprog for videnskabsfolk, administratorer og mange andre professionelle i 1500-tallets Danmark. Selv hed Tycho jo også Tyge til fornavn, men på latinsk blev det altså til Tycho. Dele af storværket har tidligere været udgivet på dansk, men det er som nævnt først her i 2022, at den samlede bog er blevet udgivet i en helt ny oversættelse. Peter Seberg fra det danske sprog og litteraturselskab har oversat en række Tygobras værker, både en videnskabelige skrifter og digte, og så står han også bag vigtige dele af den nye udgivelse af De Nova Stella. Jeg hedder Peter Seberg. Jeg er øh, latinist. Mit fag er latin. Og det har jeg arbejdet med i i øh, godt over 30 år med hovedsageligt med øh, dansk latin, altså dansk litteratur på latin. Og latin var akademikernes sprog helt frem til en gang, i hvert fald i løbet af 1700-tallet. Og på Tyggerbrands tid, som det her handler om, og som, som jeg virkelig har beskæftiget mig meget med, der, der var det bare det mest almindelige sprog. Der blev trygt mere på latin end på dansk. Langt mere øh, i, på, på den her øh, tid. Akademikerne talte latin, skrev latin, læste latin, og det, det var deres, deres daglige øh, sprog når det handlede om deres fag. Og det, det er det, jeg har beskæftiget mig med i, i alt den tid. Så jeg har øh, oversat, og jeg har øh, forsket i det her. Hvordan kom du ind på, at det var noget, du synes, var spændende? Jeg, jeg er klassisk sproglig student, og øh, lærte latin i gymnasiet, og, og øh, fordi jeg synes, det var sjovt. Og så kunne jeg ikke slippe det. Så studerede jeg latin, og der sidder man og læser... Ovid og Horat og Vergil og hvad den nu hedder, de romerske digter. Og, øh, og, på, et tidspunkt var der så nogen, der, der begyndte at snuse til det, det danske. Og der blev så skrevet, udskrevet en opgave, sådan en, en prisopgave på universitetet i Tycho Og den skrev jeg, fordi jeg synes, det lød rigtig sjovt. Og så har jeg ikke sluppet ham. Så. The rest is det, var history, det var midt i 80'erne. Og nu er Peter Seberg så altså mange år efter også en af hovedaktørerne bag den aktuelle udgave af Den Nova Stella. Den er dog, som Peter skynder sig at nævne, et projekt med mange bidrag yder. Udover Peter selv har både Gorm Thorsen og Minna Jensen oversat dele af teksten, og der har også været en astronomisk konsulent med i arbejdet. Peter selv har oversat Hans Fransens digt i bogen, den indledende korrespondence, afsnittene om den meteorologiske kalender og om måneformørkelsen, samt elegien om Urania og han har også stået for den endelige redigering af det samlede værk. Antallet af oversættere ansyder, som også Bertil Dorg fortalte, at bogen i virkeligheden er lidt af et kludetæppe, eller måske en russisk matroskadugge med flere lag af digte, data og noget, som Tygge Brahe og udgiveren Johannes Pretensis påstod var en del af deres korrespondanse. Yderst er der to æredigte, det vil sige, det er gode venner, der har skrevet et digt om, øh, som hyldest til Tygge og inden for der, der er der så forordet, kan man sige, som er en korrespondence mellem Tycho Brahe og, og en god ven, som var professor i medicin i København, Johannes Pratensis. Og så helt til sidst et efterskrift, som er et stort digt om musen Urania, som fortæller, hvordan han... Øh, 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 ham, han, han, Musen har vist sig for ham over i Skåne, hvor han gik rundt i skoven, og så, øh, og så siger hun, du, min, altså min kunst, astronomien, den bliver ikke dyrket ordentligt. Det er dig, der skal gøre det. Og så øh, siger hun, oh, her, her har du det, du kan begynde på. Der er altså en ny stjerne. Og så, og så er der en beskrivelse af, hvad, hvad, hvad han skal gøre ved den stjerne. Og det er jo det, som han har gjort i bogen. Ikke? Det, er jo, det, er jo så, det er jo sådan en programerklæring. Okay. Øh, så der står det. Men, men derudover, så foregår der alt muligt andet i de her øh, paratekster. Altså, øh, det er jo faktisk sådan, at den, øh, det, det første brev, det, det er et brev fra øh, Johannes Pratensis, som opfordrer Tygge til at udgive bogen. Og så kommer Tygge Brahes svar, hvor han kviger sig ved det, og ender med at sige ja, okay, så gør jeg det. Han skriver udtrykkeligt i, i, i sit brev der, at, at bogen skal komme anonymt. Men altså, et vær, der kan, har set bogen ved, at der står Tyko Bra på forsiden, det, der er øh, in, ingen tvivl. Det, det, det er bare spil for galleriet, ikke? Øh, brevet fra øh, Pretensis er dateret 7. maj. Og så er der derefter øh, svaret fra Brahe, Men der findes et brev fra Pratensis, som jeg jo ikke er med her, men et rigtigt brev, som er fra øh, midt i april, hvor, hvor øh, Pratensis lover at skrive brevet, og, og hvor det fremgår tydeligt, at bogen allerede er næsten færdig trygt. Ja. Så, så altså, det er jo rent fiktion, det her, øh, men, men det er jo en vigtig fiktion, fordi det, det giver hele, Øh, hans opbygning af, øh, hvordan bogen skal forstås, og hvordan han selv skal forstås, det, det er en meget spændende, øh, retor, retorisk, snedig måde at, at præsentere sig selv og sin bog på. Og Tyko Brahe håbede altså, at der også lykkedes at bruge udgivelsen til en slags jobansøgning hos kong Frederik 2. Og derfor blev selve beskrivelsen af den nye stjerne og observationerne pakket ind i alle de her breve, digte osv., for når det kommer til stykket, så fylder den videnskabelige del af historien om Stellanova faktisk ikke særlig meget, fortæller Peter Sebier. Han søger vel, tror jeg, en, en støtte fra kongen. Det skriver han ikke nogen steder. Øh, han, det sidste digt i, det sidste i bogen, det, det er fra øh, Anders Sørensen Vedel, som er øh, Tygobars meget nær, ven, men som jeg altså også er, Slotspræst i København, så det vil sige, der, der er forbindelsen til hoffet. Ikke? Og det er måske ikke tilfældigt, at det, det står der. Øhm, men i hans eget brev øh, til Pretensis i begyndelsen, hvor han sådan gradvist erkender, at, at, han, at han bliver nødt til at udgive det her, der skriver han så også, at, at det bliver for svært, og øh, det, øh, jeg bliver nødt til at vælge at være astronom. Og det kan man ikke her i Danmark. Det, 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 er nok ikke muligt. Jeg må nok rejse til forlade landet og rejse til udlandet. Og det kan jo let ses som en, en ansøgning om at blive tvunget til at blive. Øh, og, og, det, og sådan blev det jo. Altså tre år senere, så sad han på vejen. Og Tycho har håbede altså, at der også lykkedes at bruge udgivelsen til en slags jobansøgning hos kong Frederik II. Og derfor blev selve beskrivelsen af den nye stjerne og observationerne pakket ind i alle de her breve, digte osv. For når det kommer til stykket, så fylder den videnskabelige del af historien om Stellanova faktisk ikke særlig meget, fortæller Peter Sebjerg. Nej, jeg har ikke lige et tal på det, men jeg tror, det er cirka en tredjedel af bogen, der handler om den nye stjerne. Og en hel del af det er jo så astrologi, som astronomer gerne vil sortere fra. Mm -hmm. Han skriver ikke ret meget om observationerne. Han skriver faktisk. Det, jeg har lige fundet frem her. Jeg observerede adskillige gange denne stjernes afstand til forskellige fikstjerner i Cassiopeia med et særligt udvalgt instrument, der registrerer alle detaljer. Det er hvad der står om metoden. Okay. <laughs> I, I senere værker, der skriver han en hel masse om rigtig spændende øh, om, om sine observationer. Her har han et instrument senere, og så har han jo mange instrumenter, hvor det er jo en pointe at bruge mange instrumenter samtidig, netop for, for at eliminere fejl. Og så skriver han rigtig sjovt i en af beskrivelserne, og det er vigtigt, at de folk, der altså, der observerer, ikke kan øh, tale med hinanden. Det er noget, han har fundet på, tror jeg. Altså at, øh, at sørge for at undgå, at øh, de, de forskellige observationer øh, påvirker hinanden. Men det er ikke det, der vi er nu. Nu er han jo bare en ung mand på 26, som øh, selv har observeret den her stjerne. Men nu sprang vi jo før lidt lidt hen over det faktum, at Tycho Brahe altså skrev på latin, og selvom du kan jo helt utrolig mange ting, Tina, så tror jeg ikke, du er så skarp til latin. <laughs> Nej, det er ikke noget krav for akademikere i dag, heldigvis. <laughs> det har været mere engelsk, som har været det foretrukne sprog i de sidste mange år. Ja, det er det. Og så er det jo heldigt, at Peter Seberg faktisk så omvendt lige præcis er rigtig god til latin, og i øvrigt har beskæftiget sig med Tycho Brahe siden sin studietid. Men hvordan oversætter man egentlig sådan et værk fra latin til moderne dansk, eller Retter. hvordan har Peter grebet opgaven an. Det jeg gør, det er bare, at jeg går i gang. Altså, jeg begynder øh, for og fra, og, og så kaster jeg mig ud i det. Øh, og jeg har jo lang erfaring i oversættelse, så jeg, jeg ved godt, hvordan jeg normalt går, går til det. Altså, der er jo der er mange måder at oversætte på. Man, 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 kan, jo, man kan jo lave sådan en, en oversættelse, der, der er fuldstændig... Øh, kalkere øh, originalen og bliver frygtelig at læse, men, men øh, i en eller anden forstand præcis. Men det er det så heller ikke alligevel. Øh, eller man kan, og det er det, jeg altid vil gøre, forsøge at, at skrive godt dansk, at lave en oversættelse, en der er en imitation, eller der, der forestiller originalen, så, så, man, så man kan bilde sig ind, når man sidder og læser originalen. Det, det må da være, være målet. Det, det, det er det for indlysende, hvis det er en roman, man skal oversætte, ikke? Det, men, men, men jeg synes, det er det samme her. Det skal illudere originalen, man skal kunne bilde sig selv ind, at det er originalen. Hvor meget baggrundsviden har du om Tygge Brahe og hans tid og hans observationer, og i hvor høj grad er det vigtigt for, at du kan lave den rigtige oversættelse? Ja, det er jo, det er jo øh, vigtigt, men, men, øh, og, og, det er jo helt klart, <laughs> at, at det er jo et, et centralt problem her. Ikke? Altså, jeg kan oversætte det her, fordi jeg kan latin, men jeg har jo den ulempe, at jeg ikke kan astronomi. Øh, jeg er ikke astronom, og jeg, øh, og jeg er kun sådan snuset til det, sådan, øh, som man jo gør, når man arbejder med, med tykobre, mit, mit, mit indgang til Tygge Brahe er hans, er hans poesi. Han har skrevet masser af latinsk poesi, og det, det er mit fag. Men, men, men øh, astronomien er jo et, et problem. Så der har jeg jo, øh, og, og, og Gorm Thorsen, som, som har oversat øh, andre dele af det, øh, brugt en astronom som sparringspartner, øh, Claus Fabricius, som er øh, astronom i, i Barcelona. Ham, ham sender vi teksterne til hele tiden, ikke? og, og den sidste, det sidste afsnit i, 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 den her bog, det er meget, meget astronomisk. Det er jo tal, det meste af det, øh, med små oplysninger om, hvad tallene Og, og, og jeg, det forstår jeg jo faktisk ikke en lyd af. Så det vil sige, jeg laver en, der laver jeg en rå oversættelse, som siger, det, der står cirka sådan og sådan, og så sender jeg det til, til Claus, og så, så skriver han, ja, det, det må jo nok betyde sådan og sådan. Så, så går han ud fra tallene kan man sige, ikke? Så der, når der når der står 22 grader der, så må det vel være, ikke? Øhm, øh, og så kan vi mødes på midten og forhåbentlig, for, forhåbentlig få, det, få det rigtige resultat ud af det. Så du lærer lidt astronomi og Fabricius lærer <laughs> lidt latin og ja, så han, mødes han, I et Jeg et tror et andet sted. han kan lidt latin faktisk. <laughs> ja har ja, efterhånden fået en indtryk af. Ja. Øh, men, men astronomer der kan latin, er der ikke så mange af. Så øh, man bliver nødt til at arbejde sammen. Og når det fungerer, er det jo øh, det er jo ret pragtfuldt. Øh, Som sagt har Peter Seber arbejdet med Brahes tekster siden sin tid på universitetet, og han har tilbragt mange timer ind i tankerne hos den gamle astronom, kan man godt sige. Så hvilket forhold har han egentlig til Brahe efter så mange år? jeg er meget fascineret af ham. Det er jo, det er jo, det er jo klart, der er mange mennesker, der er fascineret af, af ham, men jeg har jo så fået det, sådan, det særlige aspekt, at jeg har, har læst mig dybt ind i hans, hans poesi. Hvor han for alvor øh, viser sig selv, formulerer sig om sin kar karriere og sin personlighed og så videre. Men hele tiden sammenhængende med projektet og institutionen Uraniborg og så videre. Ikke? Det hænger sammen alt sammen. Men er ja, jeg synes jo han er en, en dybt fascinerende, øh, krakisk og poetisk øh, type, som samtidig er altså en stor øh, naturvidenskabsmand. En, en, en meget meget vigtig øh, tænker. Han har ikke gjort nogen kæmpe store astronomiske opdagelser, men hans metode er, er stadigvæk metoden, kan man sige. Ikke? Der har han lagt grundlaget for, for alt senere naturvidenskab, sådan der er. Ja, det har jeg klart indtryk af virkelig med, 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 med far for, der går damebladet i den her, ikke? Tror du, du ville kunne lide Tyko Brahe, hvis du øh, mødte ham på gaden dengang, eller han lige pludselig dukket op her øh, i 2022? Det tror jeg, ville afhænge meget af, om han kunne lide mig. <laughs> <laughs> Fordi <laughs> øh, man, øh, hans venner holdt virkelig meget af ham. Men det, det, det er helt klart, at han havde mange venner. Øh, men, men der er også folk, der skriver... Øh, ubehagelige ting om ham, ikke? Og det, jeg jeg kaldte ham krakil, og det tror jeg er, er helt, helt øh, klart, og han har jo været en mand med et ego på størrelse med Big Bang, ikke? Ja. Det, det er øh, det det skal man jo så kunne leve med. <laughs> Og efter alle de historier om den Nova Stella, og ikke mindst den nye danske oversættelse, så er det da vist også på tide lige at lade Peter Seberg selv læse lidt op. Altså jeg, jeg synes jo faktisk at poesien er så interessant at, at, at få frem mm. her. Altså det der store digt, som kommer til sidst om Urania, om øh, musen. For det første er der, er der en, en lille passage, som jeg synes er så, så fin, som er det hun siger til ham. Ja, Hvorfor tøver du da? Tag fat nu, dyrk mine kulter. Nu har en Vulkan bestemt fået den tid, han skulle have. Vulkan, det er så øh, ildens gud, så det, det er kemien i virkeligheden, det handler om, ja. Ja, tag fat. Og hvis ikke du ved, hvad du nu skal tage fat på, så skal du få dig et stof, hvor du kan vise geni. Se, en helt ny stjerne står frem i den højeste æder, hvor ved den nordlige pol Cassiopeia har plads. En, som man aldrig så langt man kan skue tilbage i tiden før har set i det så velkendte stjernesystem. Dens position på den svimlende hvide olymp skal du måle, og hvor langt den er væk nede fra jer skal du se. Påvis og dokumenter, at en grufuld komet er det ikke, men at stjernernes flok ser den som en blandt dem selv. Der siger hun, hvad det er, han skal konkludere. Og så svarer han med en lang tirade om alt det, han forlader ved at forlade det, de adelige idealer, som alt sammen er noget jordisk bare, som går til grunde. Ikke? Det er for forgængeligt alt sammen. Det han beskæftiger sig med, det er det åndelige, det er det evige. Så siger han, men mit sind brænder af lyst til en større og edlere indsats. En, hvor i mit slid er han ophøjet art. I de højeste ting er der langt mere hæder og ære, mens det ydmyge tit griber en svagere ånd. Jeg holder af med min ånd at bestige den tordnendes tinder, og på stjernernes vælv mønstre de knejsende tegn. Jeg holder af at iagtage alt, hvad der funkler på himlen, se den skabende Guds værk så forunderligt smukt. Dette er menneskets værv, det er en guddommelig lykke, som gør os mennesker lige gudernes himmelske flok. Den, der kan lide med sin sjæl at flyve blandt himmelens tinder, og nå med sin ånd op mellem stjernerne selv, han har en lyst, der er lige med gudernes, ikke med menneskers, en, der kan løfte hans sind bort fra det jordiske her. Der, der får han simpelthen gjort sit eget valg af videnskaben til, en, til et valg af det evige, frem for det jordiske og forgængelige. Det er du sagde noget om et ego på størrelse, men <laughs> det, er, det er ikke helt det her. Tusind tak. Men vi er ikke helt færdige nu. Vi skal også lige høre, hvordan det egentlig gik med den oprindelige udgivelse i 1573. For selvom vi i dag, ikke mindst her i Danmark, hylder bogen som et hovedværk fra videnskabens historie, så var det ikke lige frem en bestseller i slutningen af 1500-tallet, fortæller Bertil Dorg. Jeg tror ikke, man kan sige, at der var nogen revolutioner på baggrund af hans bog. Ikke mens han levede, i hvert fald. Og øh, jeg tror, at den, den påvirkning, der er kommet af bogen, som var mest umiddelbar, det var nok, som, og som du siger, at Kepler øh, kunne anvende Tycho Brahe's data, eller fik adgang til de data. Og, og, det er ikke primært data fra den bog. Det er, altså, mange af Tycho Brahe's udgivelser har, har kunne bruges til mange forskellige ting, men han har udgivet meget mere end den bog. Og det er Tycho Brahe's observationsprotokoller, som, øh, som jeg tror umiddelbart har haft den største direkte indvirkning ved at Kepler kunne bruge dem og altså målingerne af planetbanerne Mars og Venus til at sandsynliggøre sin model af solsystemet, hvor, som handler om at planeterne er i ellipsebaner, hvor solen er i det ene brændpunkt. Så det er først senere, at, at, at den har kan man sige, gået hen og blevet en nærmest bibelsk værk blandt kendere. Altså, blandt astronomer og, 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 andre, som, som beskæftigede sig med, med, at forstå himlen. Altså det er sådan, det, er, det har været noget, der skulle igennem en, ligesom et vækstproces, øh, hvor den er blevet en klassiker, øh, og, og, i dag er et fuldstændig uomgængeligt øh, værk i astronomiens historie. Og er der så noget, hvis vi trækker trådene op til i dag, er der noget af det videnskabelige arbejde, Tycho Brahe, han fremsagde i selve bogen, ikke hans øh, hans observationer ved siden af, men i selve det stille nova, som vi stadig kan bruge den dag i dag. Jamen det er jo netop i forhold til at øh, at vide hvilken type supernova eksplosion var det, fordi han var så omhyggelig øh, og præcis både i sine målinger og i at dokumentere det, øh, at det er det der gør os i stand til at kunne sige at den type supernova eller den supernova der var på det sted Cassiopeia var efter al sandsynlighed en type 1A, som vi kalder det. Øh, uden hans målinger, så, så, skulle der, så skulle der noget helt andet til. Men at man allerede i 1940'erne kunne udlede det af Tygge bog, det taler jo til øh, til hans kado i forhold til at, at være så præcis i sin måling og sin dokumentation. Vi talte lige med Peter Seberg om, at bogen jo også i hvert fald delvis var en form for øh, ansøgning til øh, kong Frederik II om, at øh, måske få øh, nogle besiddelser eller noget støtte nogle penge, mm. så han kunne bedrive observationer fra Danmark. Så på den måde havde bogen jo en effekt og mm. opfylde sit formål og var en succes øh, mm. ud fra det kriterium. Var den ellers et flop på sin egen tid? Nu sagde du, at den er blevet en, en slags bibel, i hvert fald for kender, eller mm. på niveau med biblen, en klassiker, i hvert fald mm. et, et, et hovedværk. Men på sin egen tid, altså der i 1570'erne, var den sådan en succes? Jeg, jeg tror at den var en succes i Thyrobras nærmeste omgangskreds. <laughs> altså jeg, jeg, jeg tror at hvis at vi kunne ligne det med at, at hvis vi udgav en bog i dag og, og, og alle i familien forfatterens familie så skulle have et eksemplar købt det, så havde det været en succes på den måde. Jeg tror at, at dem der kendte Brare, og faktisk måske nogle af dem der har været med til at lave bogen, hos dem var det en stor succes, men jeg tror at i i sådan den almene videnskabelige kreds der kom den ikke lang, nok ikke langt omkring men at Brahe har kunne bruge den øh, på samme måde, som man kan bruge sin øh, specialafhandling, altså bod afhandling når man, når man søger job et eller andet sted, og den står på ens publikationsliste, så der er en publikation der. Øh, og så har han selvfølgelig også brugt den i forhold til øh, at kunne tage noget ejerskab til, til noget, der var helt unikt, nemlig den her nye stjerne, som jeg tror mange har kendt til. Og han har så arbejdet gennem hele sin tilværelse på at have ejerskab til det, og det har så gjort, at han kunne bygge sin karriere også op omkring, øh, omkring det, ikke? Mm. Så men umiddelbart som en, en bog, så den dag, den kom ud, eller skal man sige, der tror jeg ikke, at det var en kioskbasker, mm. det tror jeg altså ikke. Mm. Og det sagde jeg altså her Bertil dog. Og du kan jo høre et møde Bertil igen i episode 5, hvor vi følger op på vores snak om supernovaer, og ser på, hvordan vi mellem Tycho Brars tid og i dag efterhånden er blevet langt klogere på de voldsomme fænomener. Med det sluttede den anden episode af Rumsnak Special om Tycho Brahe. I vores show notes finder du link til mere information om den gamle astronom og hans værk. De medvirkningsperter var Peter Seberg fra det Danske Sprog- og Litteraturselskab og Bertil dog fra Syddansk Universitet. I næste episode der ser vi nærmere på, hvordan Tycho Brahe boede og arbejdede i sine besiddelser på øen Ven, og på, hvor gode hans observationer egentlig var. Serien om Tycho Brahe er støttet af Vidt Knudsens Fond og produceres af Potlab. Husk, at du også kan få masser af dansk rumstof i Rumsnak sædvanlige podcastepisoder, når Tycho-serien er slut. Jeg hedder Anders Høgh Nissen. Og jeg hedder Tina Ibsen. Tak for den gang. one, and liftoff!